Og hun kan bestemme boksen der, Roseanna Cox. Det er tydeligt at se. Ja, det kan hun. God slag til kroppen her. God tunge stød. Den var hun ikke glad for. Ja. Chakras vilje. Det er slut. Det er den sidste skulle hun måske slet ikke har haft i virkeligheden.